I den her video, der vil jeg gennemgå lignens parameterfremstilling. Lignens parameterfremstilling tager udgangspunkt i, at man gerne vil, som ses på billedet her, finde forskriften for en linje M på parameterform. Her på billedet, jamen, så kan vi se det, vi ligesom skal bruge til at kunne finde ud af den her linje. Jamen, det vi egentlig skal tage udgangspunkt i, jamen, det er, at vi har origo, som vi ser her. Så har vi et fast punkt, der hedder P0, har vi kaldt det. Og så har vi et punkt på linjen, som helt afhængig af tiden t, som jeg også vil komme ind på senere, altså kan rykke sig frem og tilbage på linjen. Derudover så har vi en retningsvektor, som beskriver retningen på selve linjen M her. Og det der er, kan man sige, kendetegner retningsvektoren, det er, at den vil ligge parallelt med linjen, i og med, at den beskriver dens retning. Samtidig så har vi de her vektorer her, som vi ser, vi har den, der hedder OP0, eller 0P0, afhængig af hvad man lige vil kalde den. Og så har vi igen vektoren her fra igen origo, og så op til punktet P, altså OP eller 0P, hvad man nu har lyst til at kalde den. Det er sådan så, at ud af det her, for ligesom at kunne finde forskriften for den her linje her, så er det, at vi ønsker at finde, kan man sige, eller selve, altså den her vektor, vi ser her, altså den, der hedder OP. Og det kan vi altså gøre ved hjælp af, når det er, at vi har den her vektor, der hedder OP0, så kan vi lægge den sammen med vektoren herop, som er vektoren mellem P0 og P, som er variabel afhængig af t. Og nu vil vi kigge lidt nærmere på, hvordan det er, at det så hænger sammen. Vi ser her, at igen udtrykket herop, og altså det der er, det er, at den her vektor her, som går fra det faste punkt og ud til punktet P, jamen i og med, at, kan man sige, at punktet P kan flytte sig frem og tilbage på linjen, så kan vi beskrive det ved, at vi har retningsvektoren, som beskriver linjens retning. Og ud fra den, jamen der kan vi simpelthen, afhængig af tiden t, som er en parameter, vi indsætter, jamen der kan vi altså simpelthen, der vil det her punkt P rykke sig. Og derfor så bliver vi nødt til at have indsat den her parameter, så vi kan beskrive, hvor på punktet, eller hvor på linjen punktet ligger. Og derfor så beskriver vi det, altså P0P her, som t, altså den her tid, parameteren, gange med vores retningsvektor, som vi ser her. Det er så sådan så, at når vi så egentlig, kan man sige, igen indsætter det her til gang r, jamen så får vi en linje, altså linjens parameterfremstilling vil jo så blive, vil så blive, at vi får det her, den her koordinaten til den her vektor her, for linjen, og det vi så ser her, jamen det er jo så egentlig punktet OP0. Man kan sige, med at vi tager udgangspunkt i origo, så vil det egentlig bare være punktet P0. Tager vi udgangspunkt i noget andet end origo, så skal vi selvfølgelig være opmærksom på det, og sørge for at lægge til at trække fra afhængig af, hvad vi tager udgangspunkt i. Men her tager vi altså udgangspunkt i origo, og derfor vil det altså bare være et, altså indsæt koordinaterne for altså selve punktet, det faste punkt P0. Så har vi selvfølgelig plus vores parameter t, og ganget med vores retningsvektor. For lige helt konkret at komme med et eksempel, jamen så har jeg lige taget et lille eksempel med her. Og det vi egentlig ser her, jamen, det er, at vi har et punkt A, eller et punkt, et punkt A, som vi ligesom tager udgangspunkt i her. I det her eksempel, det kunne også være B, man tager udgangspunkt i, men her har vi altså valgt at tage udgangspunkt i A. Og vi har de her to punkter, A og B, og for at finde retningsvektoren mellem dem, jamen så skal vi trække A, fordi den tager vi udgangspunkt i, den skal vi trække fra B. Og det er det, jeg har illustreret herovre ved, at jeg har taget B, og så trukket A fra, og derfor får vi altså retningsvektoren 2, 6, minus 7. Når vi så indsætter det i vores forskrift herovre, jamen så har vi jo, i og med at A er det punkt, vi tager udgangspunkt i, jamen så sætter vi det ind her i, altså så bliver det vores faste punkt, og det indsætter vi så på x0, y0 og z0's plads, dens koordinater, og så plusser vi med vores parameter t, og ganger med så vores retningsvektor, som vi har fundet herover, og som vi sætter ind, og så bliver resultatet altså det, vi ser hernede, altså at vi har vores a-vektor her, plus t gange vores retningsvektor. Og det var så linjens parameterfremstilling.